Det plejer jo at komme lige så snart folk begynder at komme ud og skal gøre forårsklar i udhus og så videre. Så ser de opgravninger og gnavemærker i deres papkasser, de er opmagasineret og ting og sager. Jan Holm er skadedyrsbekæmper og arbejder for et firma, der bekæmper rotter i Ishøj Kommune. Jan har arbejdet med skadedyrsbekæmpelse i 13 år, og i dag er han på jagt efter rotter. Der er rigeligt, men det er så ikke kun rotter, det er jo alt inden for skadedyr. Og der er ikke nogen, der er for små eller for store. Første stop er en privat bolig på en fredelig villavej. Det er rotter ved fuglefodring. At de har set hoppe op i træerne. Ja. Det er ikke den mest hensigtsmæssige måde at fodre på, når jeg sætter det helt ind i træet. For rotten den bruger... Nej. Enten, hvis I meget gerne vil fodre fugle, så bør det foregå med mejsebolde, som I hænger på nogle tynde grene. Nogle kort snore på mejsebolden, og så hænger dem ud på nogle tynde grene. Rotterne har jo svært ved at få mad her, når det har været så koldt, så de tager selvfølgelig alt, hvad de kan få. Så der vil jeg jo helt klart foreslå, at man ophører fuglefodringen, og så sætter vi et giftepot op hernede under hækken. Nej, det er, når jeg stiller kassen, så kommer vi, skal vi lade kassen stå cirka en måned. Så kommer jeg forbi igen, og så tilser vi kassen, så kan vi se, om der bliver spist af den, og eventuelt fjerner den, hvis ikke der sker mere. Og så er problemet slået ned igen. Hvad laver du nu, Jan? Nu laver vi lige et foderdepot klar til dem. Det er så fugle, børn og andre husdyr ikke kan komme til det. Så stiller vi så en kasse her. Så får den lidt gift. Så i tilfælde af, at det er lidt kræsende rotter, så får den to forskellige slags. Både som blok og som korn. Jeg kan se, du står bare med bare hænder her. Er det ikke noget, der er giftigt for dig? Eller? Det er faktisk ikke ret giftigt for os mennesker, for modgiften har vi selv i kroppen. Det er jo K-vitamin. Så. Og det har rotterne ikke? Det har de ikke. Der er faktisk ikke nogen dyr. Det er meget lidt K-vitamin, de udskiller. Så. Giftblokkene her, de er samtidig tilsat noget oxetal, som selvfølgelig gør det lidt lækkert for dem at æde af. Og så er det bare almindelige vedkerner, der er blevet tilsat bromodilongift. Det er en ordentlig portion. Er det bare til en rotte? Det er en til rotte? Det er det ikke, nej. Det er faktisk til flere rotter, men der må heller være for meget, og vi smider eventuelt giftrest ud. Hvis der er for lidt, og det vil sige, så rotten kommer og æder af det, men ikke får nok til at dø af det. Næste gang den så bliver præsenteret for giften, så skal den jo have endnu mere. Og på den måde kan du opbygge resistens, hvis ikke de får nok første gang. Så derfor må der heller være for meget gift end for lidt gift. Så er der sat en madkasse op. Hvad kigger du efter, Jan? Lige nu der kigger jeg efter, om der er tydelige eller synlige rottegange eller huller, hvor den er gravet sig ned, hvis det er, den bor her. Jordopgravning. En rotte den graver ligesom en hund. Hvis den kommer op fra og graver sig ned, så graver den jorden op mellem bagbenene. Og der vil vi tydeligt kunne se, at den så er gået den vej ned. Og det er også noget, man selv kan kigge efter? Det kan man sagtens som borger, hvis man har mistanke om det. Det er netop sådan noget med... Sådan som herinde, der vil man tydeligt kunne se, om der ligger ekskrementer, eller om der bliver gnave i ting eller noget. Som det ser ud her, der tror jeg ikke på, at rotten den bor her. Den kommer for at spise her. Men nu lader vi kassen stå den næste måned, så kommer jeg forbi og selvfølgelig tilser og eventuelt fjerner kassen igen, og så skulle I gerne være rottefri. Ja. Jeg kigger ind en måned tid. Det gør du bare det. Så kigger vi på. Tak. Hej. Fælderne med gift er sat op, og så må beboerne bare væbne sig med tålmodighed og håbe på, at rotten vil spise giften. Jan kommer lige her med et par gode råd til, hvad man skal kigge og lytte efter, hvis man har mistanke om rotter på ens ejendom. Hovedsageligt efter huller. Ekskrementer i skure, udhus, ekskrementer på loft, gnavemærker, og det er også i udhus og ting og sager, og selvfølgelig også op på loftet. Og det, man skal lytte meget efter på sit loft, det er, om man hører skrig og pipen, for det indikerer meget tit, det er rotter. Normalt gnavning, det er svært at indikere, om det er mus eller rotter.
der skal vi så ud og kigge for at se på ekskrementernes størrelse. Det er meget vigtigt, altså museekskrementer, det er jo kommens størrelse og op til og med riskornstørrelse. Hvor rotteekskrementer, der er vi jo helt oppe i rosinstørrelse. Så det er de ting, der adskiller. Men pipen og skrig fra loftet, det er som regel altid rotter. Jan fortsætter sin tur ud til en landejendom i Ishøj, hvor der er nogle mistænkelige huller. Så har vi nogle gaspatroner med. Det er noget, der udvikler noget svovlbrinte. Det er, hvis der bare, altså hvis det viser sig, der bare er huller ned i jorden. Der kan vi være heldige at få gas i dyret en gang imellem. Der er lavet en lige så fin gang ned. Og det er jo sådan nogle ting, man sagtens som borger selv kan holde øje med jo. Får man lige pludselig uønskede huller i plænen eller noget, ikke? Jan, hvad gør du nu? Nu prøver vi at give den noget gas ned i hullet her. Det er engang svovlbrinte. Det kvæler selvfølgelig dem, der er der nu og her. Det er ikke noget, der virker andet end nu, mens vi er her nu. Det dufter ligesom nyreskrot. Det er det jo også, for mere eller mindre. Men hernede i så et gangsystem, hvor der ikke er ret meget luft, der er det ikke sjovt at indånde det her. Her oven på jorden betyder det ikke så meget. Altså. Det vil kunne tage liv af dem, der er nede i gangsystemet her nu. Og så lukker vi selvfølgelig hullet til, så vi beholder gassen dernede. Jeg hører fra dig. Hvis man endnu ikke har haft besøg af de langhalede gnæver, så er der ting, man kan gøre for at forebygge. Det kan man faktisk ikke ret meget. I hvert fald ikke med bekæmpelsesmidler. For du må ikke forebygge selv med bekæmpelsesmidler. For du må ikke lægge gift ud selv som privatperson. Men som forebyggende, der kan du gøre, sørg for, at der ikke står brændebunker op og ned af huset, eller fjern alt rod, og sørg for, at din skraldespand den lukker tæt til. Hold op med at fodre fugle, eller gør det i begrænset omfang, så fuglene når at spise op hver dag. Der må ikke ligge noget om natten af fuglefoder. Det er de ting, du selv kan gøre som borger. Næste stop er en privat bolig, hvor der er blevet set rotter. Hvis man har været så uheldig, at rotterne har valgt at besøge en, så har man pligt til at melde det til kommunen. For rotter er betegnet som skadedyr. Skal man selvfølgelig hurtigst muligt tage kontakt til teknisk forvaltning i den kommune, man bor i, og få anmeldt, man er rotter. De fleste kommuner, så som Ishøj Kommune her også, de kører så med det rotteweb, hvor de kan gå ind på Ishøj Kommunes hjemmeside og anmelde rotter. Så modtager jeg dem direkte og får dem som regel samme dag og ringer tilbage dagen efter. Der er så ikke nogen hjemme og ikke nogen i haven eller noget. Så Jan må komme tilbage en anden dag og høre, hvilken slags rotteproblem de har. Så har vi både lagt en besked på deres telefonsvar, men så får de sådan en besked i postkassen om, at vi har forsøgt at foretage eftersyn. Så. Det var sidste opgave i Ishøj for denne gang, og Jan kører videre til en anden kommune.